Okay, væk den tilbage. Ja, pas på. Hey, pas på, pas på. Brems. Øj, så, ej, for satan. Pas lidt på der. Hey, brems lidt, brems lidt. Stille og roligt. Kom så, brems lidt. Godt. Flot, ni, flot, piger. Nina, she was out of control big time. Fortsæt bare. Nina. Hey, rolig. Hey, rolig. Brems lidt, tyrker. Brems lidt, brems lidt, brems lidt. Ja. Rolig, rolig, rolig. Hey, rolig. Brems lidt, Steffen. Øj. Øj, for satan, Steffen. Hold kæft. Hey, brems, brems. Hey, hey, hey. Hold kæft, mand. Hey, rolig, brems. Brems for satan, mand. Brems. Hey, rolig, ikke så hurtigt. Brems, det er godt. Control. Control, det er godt. Fuck, det var sjovt, det der. Brems, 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 det er godt. Så kør bare uden, så ja, du behøver. Hey, move, move to the side. Bashar, brems lidt, brems lidt. Hey, pas på, pas på, pas på, pas på. Godt, Bashar, yes. Flot, Bashar. Skal vi prøve igen, kan du? Ja. Nej, du skal ikke det, så bliver det lidt for vildt, måske.